Jeg sidder altså lige på gulvet på min hundstab. Hej alle sammen, og godt nytår for helvede. Jeg vil bare lave den her lille snakke-video, fordi den mest ønskede video siden for evigt er en video, hvor jeg snakker dansk. Hvilket er det, jeg gør nu, hvis I ikke skulle have lagt mærke til det. Den her video har været mest ønsket af folk, som ikke er danske. Hvorfor? Jeg ved ikke hvorfor. Ved du hvorfor, Louise? Nej, jeg ved ikke hvorfor, Louise. Der er ingen, der ved det. Grunden til, at I først får den her video nu, er fordi jeg overhovedet ikke har haft nogen som helst idé om, hvilken video jeg skulle lave på dansk. Jeg snakker jo normalt engelsk. Nogen vil kalde det dansk og engelsk. Det var da sjovt. Sikkert et tilfælde. Hold nu kæft, I forstår jo godt, hvad jeg siger alligevel. Tilbage til sagen. Jeg snakker normalt engelsk i mine videoer, fordi jeg gerne vil have, at alle skulle have muligheden for at kunne være med på min kanal. Hvilket også er derfor, jeg har sat undertekster på den her video. Derfor havde jeg for eksempel ikke lyst til at lave et haul på dansk, fordi jeg gerne ville have, at folk fra andre lande skulle kunne se den og forstå, hvad jeg siger. Jeg vil heller ikke lave en lookbook på dansk, fordi det vil absolut ikke gøre nogen som helst forskel, da jeg ikke snakker i lookbooks. Og jeg gad heller ikke lave en af mine ment som en stor fed joke-videoer, fordi at det ikke er alt, der giver mening, når man oversætter det fra dansk til engelsk og omvendt, hvilket jeg vil gøre i underteksterne. Så det vil ødelægge mange af de jokes, der laver, tror jeg. Og så vil folk ikke forstå det alligevel. Nogle jokes kan bare ikke oversættes, så det stadigvæk er en joke bagefter. Og efter jeg har udelukket, hvad jeg normalt gør, hvad gør jeg så? Nu har jeg oplevet den her video, hvor jeg bare sidder og pladrer på dansk. Men hvis I har en anden god idé til en video, jeg kan lave, hvor jeg snakker dansk igen, så er jeg åben for alle jeres forslag. I kan bare efterlade dem i kommentarerne nedenunder. Dernede et sted. Noget andet, jeg gerne vil nævne i den her video, er, at vi har ramt 5.000 subscribers. Det er virkelig ikke særlig længe siden, vi ramte 4.000, så wow, venner. Det er virkelig sindssygt. Ja, jeg kan slet ikke. Tusind tak, venner. Tak. I skal virkelig vide, hvor meget jeg sætter pris på jer. I er de sejeste. Det her det er meget sej, så er I helt heroppe. Jeg kan slet ikke se jer mere. Med det på plads vil jeg bare sige, at jeg tager imod alle forslag til videoer i alle mine videoers kommentarfelt. Og også på Twitter nu. Min Twitter hedder Just Kelly Louise, fordi alt andet var taget. Er det nu, jeg skal finde på et hashtag? Hashtag don't be a killjoy. Don't be a killjoy. Min slutreplik er virkelig lort at oversætte. Efterlad en tommelfinger, hvis du kunne lide det. Abonner, hvis du vil have mere, fordi jeg vil virkelig gerne se dit lækre ansigt i min næste video. Farvel. Hej. Vi ses. Forhåbentlig. Vi har fået besøg. Ja, det er også noget lort, jeg har taget lidt tæppe, ikke? Ja. Fandme også, ikke? Ja. Sagde den ikke låne dit tæppe? Må jeg ikke låne tæppe? Nå. Kuno. Du står lidt i vejen, Nuller. Ja. Du står en lille smule i vejen. Ja, der må du godt lidt.